Hej alle sammen, jeg vil lægge en gala makeup, så I har nogle tips til, hvordan I kan lægge en gala makeup. Inden jeg lægger makeup, så plejer jeg at rense min hud rigtig grundigt og smøre den ind med god fugtighedscreme. Min fugtighedscreme den er fra Clarins, og det vil jeg i hvert fald anbefale. Når jeg så skal påføre makeup, så plejer jeg at starte med en foundation. Det er den her, fra Nilens Jord. Den er rigtig, rigtig god. Den hedder Light Foundation. Og så til at påføre den, bruger jeg en foundation pensel, og den er fra Manhattan. Jeg påfører ikke foundation i hele hovedet, da jeg synes, det godt kan give sådan lidt unaturlig look. Men til gengæld så påfører den steder som under øjnene, næsen og over øjnene, fordi jeg ikke har en primer. Putter det under øjnene, på øjnene og ved næsen. Når jeg påfører en foundation, så påfører jeg den her puder. Det hedder Fit Me fra Maybelline New York. Jeg synes den er rigtig god, og den passer bare lige i skabet med min hud. Den her, det er en puderbørste fra Nilens Jord, og jeg synes den er super god, og jeg synes det er vigtigt at have en ordentlig puderbørste. Det giver et mere naturligt look, når man påfører det. Så godt over det hele, og ned på halsen, så det giver et mere naturligt spil. Når det er så påført, så plejer jeg at gå til øjnene. Ved øjnene lægger jeg først en grøn øjenskygge. Den farve, som øjenskygge skal være, så lægger jeg noget lidt over, så at det giver sådan øjet sådan lidt fylde. Og jeg slutter af med at lægge en liner. De øjenskygge, jeg plejer at bruge, den her platte fra Elf, som jeg er super glad for. Det er, jeg tror det er, så faktisk ikke mange farver, der er i 30 eller sådan noget, sådan nogle lidt naturlige farver. Den farve, jeg så vælger at bruge, det er den her. Den er sådan lidt brunlig, lidt bronze, og jeg synes, den giver en rigtig, rigtig god effekt. Så den vælger jeg bare lidt påføre på øjenlåget. Sådan. Når jeg så har påført begge øjenskygge på begge øjenlåg, så tager jeg den her brune for at give lidt kant. Den her brune. Og den tager jeg på. Sådan der. Det er en god del af dupbørsterne, inden man påfører den, for ellers så kan det godt drysse lidt, og det ser ikke så pænt ud. Hvis det havde været sådan et gala, så havde jeg nok valgt at lægge noget under mit øje, så det ikke dryssede alt for meget. Så kan jeg godt se, at det giver sådan en utrolig god mørk kant rundt om. Og det gør det samme med det andet øje. Og det er altså bare herude i kanten. Hvis I kan se det. Simpelthen. Så. Man kan også vælge det og lægge det ned under øjnene for at give ekstra effekt. Det lader jeg være med, fordi at jeg synes godt, man kommer til at se lidt træt ud af det. Så tager jeg den her eyeliner. Eller ja, eyeliner hedder det. Liquid eyeliner. Og den er fra Wet Wild. Den kan du købe i Kvickly, mener jeg. Jeg synes faktisk, den er okay. Den koster kun 40 kroner. Så. Og så er den nulfast. Det synes jeg er altså rigtig fint. Du ser egentlig, at den, du vælger du selvfølgelig selv, man kan se, jeg lægger bare sådan et helt fint streg, så lidt tykker herude i enden. Så kan jeg pensle en lille smule her. Og så super. Og det er den samme gør ved den øje. Sådan. Så det er en god idé lige at få det til at tørre lidt. Kan I se her? Det ser rigtig fint ud. Så får man sådan lidt dramatisk åbne øjne. Så mens det tørrer lidt, så kan jeg benytte lejligheden af at tage med øjenbriller. Der bruger jeg den her pensel. Den hedder Be Pretty. Det er et mærke, som de kører med i Østrig. Rimelig billigt. Rigtig fint.
fungerer fint. Tegner jeg bare lige, fordi jeg tegner med øjenbryn op, det er bare for at de bliver lidt mere markeret, og så behøver jeg ikke at tælle penge på farve. Sådan der. Super. Markeret øjenbryn. Så bukker jeg med øjenvipper. Prøv at få noget mascara. Og det er altså bare en let mascara til at starte med, fordi jeg vil påføre nogle kunstige øjenvipper. Den mascara jeg bruger, det er Flacon. Og den hedder Precious Cells fra Hypnose. Jeg synes virkelig den er god. Og den gør det for vipperne, som jeg ønsker den til at gøre. Så ligger jeg, påfører jeg min kunstige øjenvipper. Og det gør jeg ved at lægge lim på først selvfølgelig. Og her er det altså vigtigt, at I har en pincet. Fordi det bliver påført med pincet, så giver det et mere naturligt look. Ja. Så det er bare vigtigt at få den til at se så naturligt ud som muligt. Og det er den der streg ovenover, som jeg ser at gøre. Det ser bare super godt ud. Så kan I se det. Jeg kan se, at mine øjne er blevet lidt mørkere end det herovre. På grund af vipperne. Og det gør jeg så også ved det andet øje. Så tag den så også muligt op påfør. Voila. Så. Super. Så når jeg har gjort det, så er det til læberne. Der har jeg fugtet den først. Der bruger jeg en bal, der hedder Rosebud, og den synes jeg er rigtig, rigtig god. Så tager jeg læberne op med en læbepind, og den er helt lyserød, og det er også Be Pretty. Og det gør jeg simpelthen, fordi at det giver sådan lidt fylde i læberne og lidt mere kant. Så bruger jeg en læbestift. Og jeg kan faktisk ikke sige, hvor den er fra, fordi det er en, jeg har fået af min mor for mange år siden. Så det er faktisk sådan lidt, det er ikke, du har faktisk ikke brugt en, det er så gammel, men jeg synes bare, den er så fin i farven. Farven, den er sådan lidt orange, lyserød, sådan lidt koralfarve. Den er faktisk rigtig fin. Den påfører jeg så med en læbepensel. Men inden jeg gør det, så prøver jeg lige at sætte den først. Og det hele. Så. Og så læbepenslen. Super. Det var så mit forslag til en gala makeup, hvis I kan se den her. Og jeg håber, I kan bruge den til noget. Man kan selvfølgelig bruge nogle meget, meget mere ekstreme farver, og man kunne også bruge en meget vildere læbestift, men den kjole, jeg skal på, den bærer faktisk meget sig selv, så derfor synes jeg ikke, det behøver at være så voldsom makeup, men sådan tilpas makeup. Så tak fordi I kiggede med. Hej!